MC Magasin præsenteres i samarbejde med Schubert, med til at udvikle high-end hovedbeskyttelse i 90 år. Test den hos din forhandler. MC0, mere end 800 siders reservedelskatalog på dansk. Værkstedets trofaste følgesvend, såvel fagfolk som private. Se maxmc.dk. Betalingsringen faldt til jorden med et hult brag, så der er stadigvæk en masse trafik og forurening på indfaldsvejene til storbyerne. Selv bidrager jeg altså også en smule, for jeg kører i en gammel transporter, når jeg kører bil. Magasin har påtaget sig en samfundsmæssig opgave. Vi vil se, om vi kan finde en løsning på de her problemer med trafik og forurening. Så jeg har været ude i min egen garage og se, om jeg har nogle gode idéer til, hvordan vi kan minimere de her problemer. Først og fremmest så skal vi lige have den der gamle forurenende transporter væk. Jeps, på vej ud i garagen, der fandt jeg lige et par kondisko. Det er nok det mest samfundsgavnlige, man kan gøre. Det er at tage et par kondisko på og løbe på arbejde. Prøv lige at se på mig. Tror I, det er noget, jeg kan finde på? Jeg finder noget andet. Jo, jeg har som også en cykel. Men jeg er nødt til at sige ligesom med skoene. Tror I på det? Ikke mig, jeg skal sgu have noget med motor. Ja, jeg fandt noget med motor. Ja, det holder vist ikke helt vel. Den er lidt for lille. Jeg er nødt til at se, om jeg kan finde noget andet. Der var der mere med motor ude i gemmerne. Men to be honest, den holder sgu nok heller ikke. Jeg må se, om jeg kan finde noget mere. Okay, så kunne det her være løsningen. Det havde jeg faktisk også glemt. Jeg har en gammel EU-scooter til at stå. Det kunne man selvfølgelig også vælge. Problemet er bare, at hvis jeg skulle på arbejde herfra, jeg bor lidt ude på landet, så er der 40 km. Jeg synes, det er lidt for langt at køre på sådan en scooter. Vi tager noget andet. Nej, de små motoriserede tohjulere gider jeg da ikke. Så jeg tager selvfølgelig min egen gademotorcykel. Men så kan man til at tænke på, at der er der et problem. For jeg skal have en madkasse og en termokande med. Så det kan jeg stoppe i en rygsæk. Men jeg gider faktisk ikke køre med rygsæk. Jeg har heller ikke bagagebærer på. Hvad gør jeg? Jeg kunne selvfølgelig sætte min madkasse og termokande her. Nå, det duede ikke. Så vil jeg også prøve at hænge det på den knage her. Det er vist en knage. Nej, det holder nok heller ikke helt. Ja, lige et øjeblik. Jeg tror, jeg har en idé. Jeg finder lige noget andet. Jeg tror, jeg fandt en løsning. En løsning, hvor jeg slipper for at køre med rygsæk, hvor jeg kan have min bagage med, hvor jeg er billigt kørende, hvor jeg udleder meget lidt forurening. Prøv lige at se en fiks detalje her. Jeg skal have min bagage med her. Klap. Et stort hul, som rummer mine fornødenheder. Når jeg kommer på arbejde, så kan jeg simpelthen også gemme min styrthjelm deri. Det prøver jeg lige at køre på i et par dage, og se om den dur til at køre på arbejde på. Honda NC700, hvor NC i modelbetegnelsen står for New Concept, dækker over 3 nye modeller for Honda. Maxi-scooteren Integra har importøren foreløbig ikke nogen planer om at lade at føre, men modellen NC700S, som er en såkaldt naked bike, og allrounderen NC700X er allerede nu til salg ved forhandlerne. Ved udviklingen af NC700 har Hondas ingeniør genbrugt teknologi fra bilproduktionen, og de betegner med et skævt smil motoren som en halv Honda Jazz motor. For NC700-motoren den er faktisk samme boring og slaglængde som Honda Jazz-motoren, altså 73 og 80 mm, og en del komponenter har fundet genanvendelse i motorcyklens maskinrum.
byder med 52 heste ved 6.250 omdrejninger og 62 Nm ved 4.750 omdrejninger, marginalt mere end søstermodellen NC700S. Affjedringens vandring er også lidt større på X-modellen end på S-modellen. På X-modellen er sædehøjden derfor 4 cm større end på S-modellen, så X-modellens sædehøjde er altså på 83 cm. Komforten er fin med oprejst kørestilling, et velpolstret sæde og behagelig afslappet knævinkel, så det skulle slet ikke være umuligt at køre tanken tom uden at holde en pause for at strække benene og ret ryggen. En lille vindskærm hen over instrumenteringen leder den værste fartvind væk fra føreren, og det skaber heller ikke den store turbulens ved moderat hastighed. Vi har kørt motorcykler med mere smidige og letskiftende gearkasser end på NC700 med den manuelle 6-trins gearkasse. Men selvom den er lidt grovkornet, så fungerer den som ind efter hensigten. Og her er det måske også meget passende at nævne, at Honda også tilbyder en variant med dobbeltkobling gearkasse. Det kræver en smule tilvænning, at der skal skiftes gear ret hurtigt, inden omdrejningerne ringer ud. Og det kan faktisk sammenlignes lidt med at skifte fra bil med benzinmotor til en dieselbil. Men det er faktisk lidt hyggeligt at short shift allerede ved 3.000 omdrejninger, når der tøffes rundt på de grove landeveje, og udnytte trækkraften ved lave omdrejninger. Affjedringskomponenterne er ikke revet ned af den allerdyreste hylde, og i rigtig rask tempo. Affjedringskomponenterne er ikke revet ned af den allerdyreste hylde, og rigtig rask tempo kan godt give en gyngetur, og i frisk pace kan en voksen mand som end også få affjedringen til at bunde ud med større ujævnheder. NC700X er komfortabel og praktisk transport på motorvejen, men man skal altså ikke forvente det vilde adrenalinsus og heftig acceleration ved motorvejsoverhalinger. Den slags er der mange andre motorcykler, som klarer meget bedre. Kræfterne de er som end tilstrækkelige til at følge trafikken og til sikre overhalinger, men når der sendes besked til maskinrummet om rigtigt at skyde raketten af fra 100-110 km i timen, så sker der altså ikke det helt store. En marchfart på rejsen sydpå på 140-50 km i timen, det kan sagtens lade sig gøre, men det går altså bare ikke ret hurtigt med at komme op på den fart. Lægger man sig fladt ned over cyklen og bider tænderne godt fast i styret, så er en speedometervisning på 190 km i timen mulig. Men det er helt åbenlyst, at NC700X overhovedet ikke er konstrueret til at tiltænke en rolle som den onde djævel i overhalingsbanen. Som pendlerens transportmiddel i myldretidens tætte køkørsel på storbyens indfaldsveje, der får melodien straks en helt anden lyd. Her sætter man for alvor pris på den roligt sejtrækkende motor og det lave tyngdepunkt, som gør maskinen utrolig let at håndtere. Vi har endnu ikke prøvet en version med dobbeltkobling, men modellen med konventionel 6-trins gearkasse har faktisk også et rigtig hæderligt afsæt i bytrafikken, når der skifter til grønt. En enkelt 320 mm bremseskive foran og en 240 mm bremseskive på baghjul, det bringer køretøjet sikkert til standsning, når der bliver rødt lys. Aktivering af bagbremsen får det kombinerede bremsesystem til at sende en del af bremsekraften frem til forbremsen, så man kan faktisk også tillade sig at være lidt doven med højre hånd, når der skal bremses. Derudover giver ABS-systemet en hjælpende hånd, når der er katastrofeopbremsning af eller ved at starte nedsat vejgreb. Den 2-cylinder motor på 670 kubikcentimeter hælder 62 grader fremover, og udover at give plads til det 21 liter store bagagerum, hvor vi normalt finder benzintanken, så bidrager det også til at sænke motorcyklens tyngdepunkt. Oprejst, komfortabel kørestilling, en motor, som trækker fra bunden og er økonomisk i drift, et bredt styr og lavt tyngdepunkt. Findes der en bedre opskrift på en motorcykel beregnet til pendleren eller motorcykelbuddet?
Honda kalder NC700X en allroader, men her skal X'et i modelbetegnelsen altså ikke forveksles med X'et fra motocrossmaskinernes verden. Men det behøver ikke gå op i snusfornuft det hele, og der skal altså også være plads til lidt leg. Trods de 228 kg køreklar vægt og de standardmonterede gadedæk, så klarer NCX'en sig på grund af sit lave tyngdepunkt som også en tur på grusvejene gennem skoven. Det var da noget mærkeligt noget at gøre. Nej, det var simpelthen for at illustrere, hvordan det virker med det her lave tyngdepunkt. Man kan holde motorcyklen ret langt over til den modsatte side, uden at tabe den. Og jeg har rent faktisk bedt min kone om at prøve at gøre det samme. Og hun kunne altså også holde den ret langt ude. Så det er også en motorcykel for pigerne. Nem at tumle, nem at håndtere. Jeg har vist tidligere, hvordan man åbner bagagerummet ved at dreje på nøglen, hvor man normalt har tankdækslet. Altså her åbner vi bagagerummet, så drejer man til den anden side. Der åbner vi bagsædet. Herunder finder man benzintanken. 14,1 liter kan der være i den. Det er ikke ret meget, så skal vi ikke komme ret langt. Jeg har lige været oppe at tanke. 23 km literen med den måde, jeg kører på. Det må siges at være rigtig fornuftigt. Vi skulle finde en løsning, nu når betalingsringen var død. Jamen, lad os foreslå det her. En anden ring. En nøglering til en Honda NC700X. I udlandet der har man taget ideen til sig med at pendle på motorcykel ind til storbyen. Vi belaster vejnettet mindre, vi fylder mindre i trafikken. Den er billig i drift, den udleder ikke ret meget forurening. Det bliver spændende at se, om de danske brugere de tager det her koncept til sig. To dage i selskab med Bridgestone S20. Umiddelbart så må man sige, at det er et fint dæk. Det, der er lidt svært for os, når vi kommer herned, dejligt varmt og solskin, det er at finde ud af, hvordan fungerer sådan et dæk hjemme i Danmark. Det kan man ikke rigtig, fordi det er sådan, at når først dækket bliver udsat for det her, man kalder den her lidt hårde kulde, vi har hjemme i Danmark, og også regn, som vi har meget af, så opfører dæk sig bare anderledes. Nogle er gode til at magte og kapere det, og andre er ikke. Og det ved vi ikke, hvordan og hvorledes S20 den kommer til at te sig i det danske klima. Men når der er varmt en sommerdag, så dur den. Den har de samme egenskaber, som den vi allerede kender, den som vi har brugt så meget tid på. Den der hedder BT16 Pro,
Den har vi været glade for. Den kræver en opvarmningstid, før den fungerer. De første par kilometer kan den være lidt tricky at køre. Når den bliver varm, så begynder den at du. Umiddelbart så virker det som om S20'eren den er klar meget tidligere. Og der er jo ikke noget at sige til det, fordi ekspertisen har Bridgestone. Den kender vi fra BT23, der er sportstouringdæk. Den holder tæske godt ved allerede for kold. Og det virker som om, at det har man fået implementeret i et sportsdæk også nu. Så man har fået den her profil, som vi kender fra S, eller fra vores gamle BT16 Pro. Det vil sige, at man har den her sportslige profil, men nu pludselig med et dæk, som også er klar ret hurtigt. Den opmærksomme seer vil se nu her, når jeg sidder til fyraften, jeg sidder med en styrthjelm, der er lidt anderledes end nogle af dem på billederne. Og det skyldes, at da vi landede hernede i Portugal, der det eneste, der ikke var kommet frem, det var min taske. Jeg havde ingen tøj. Men heldigvis, så var det sådan, at det tøj, som de havde ude på banen, det var Alpine-dragt, som jeg er ved at teste i øjeblikket. Og det var en Shark-hjelm, fuldstændig mancenter. Der står så Bridgestone på den. Det må de altså nøjes med at køre rundt med sådan en reklamehat på. For ligesom det har været så mange andre gange, når vi har været på tur, ja, så kommer bagagen ikke frem. De er imponerende i Københavns Lufthavn. Det er rigtig flot. Så står man hernede i Portugal, der skal ud og køre motorcykel uden dragt. Nu heldigvis, så kunne jeg låne noget. Og det er jo fint, at jeg lånte fuldstændig det samme udstyr, fordi så fik jeg testet de her ting. Og det har også været noget lækkert noget. Specielt dragten her fra Alpine Star. Det koster 6.000 kroner. Det er altså lige så lav en pris, som de her mellemklasse dragter eller fra en masse produkter eller producenter. Men Alpine Star er altså et topprodukt, et high-end produkt, og det kan man så mærke, det er skide lækkert, og det er fedt at køre med. Og til 6.000 kroner, så er vi nede i en fornuftig pris. Men jeg skal have testet den færdig, I skal nok komme til at høre meget mere om, hvordan den ser sig, den her dragt. Også Shark-hjelmen, den har været fin, rigtig fin at køre med. Den har siddet godt på mit hoved, og det er jo ikke sikkert, at andre folk er dimensioneret på samme måde, som jeg er, men indtil videre så er den absolut også godkendt. Men det var dækkene, vi var nede for at teste, og Bridgestone S20, den går altså ind og fanger nogle mennesker hjemme i Danmark. Det er der ingen tvivl om, fordi danskerne vil gerne have nogle fine dæk, men de vil også gerne have noget, som har en hurtig opvarmningstid, og det har den. Nu bliver det rigtig spændende, hvordan og hvorledes det dæk det duer under danske klimatiske forhold. Magasinet har tidligere besøgt hjelmfabrikanten Schuberts virksomhed, hvor vi var på rundtur i udviklings- og produktionsfaciliteterne. Et besøg, som du kan se eller gense i program nummer 16 her på magasinet. Schubert har gennem 90 år produceret hjelme til blandt andet brandslukning, politi og militær. Siden 1954 har producenten været leveringsdygtig i styrthjelme til motorcyklister. Schubert leverer styrthjelme til en række af topkørerne i Formel 1, og den tidligere verdensmester Michael Schumacher har gennem mange år anvendt Schuberts styrthjelm. Da racerkøreren indstillede Formel 1-karrieren og kastede sig over et projekt som road racing-kører, udviklede Schubert simpelthen en MC-styrthjelm specielt til formålet. Under virksomhedsbesøget blev vi præsenteret for Schumis MC-hjelm, og det var altså en lækker og specielt let lille sag, som godt kunne få tænderne til at løbe i vand. Tyskeren bruger hjelmstørrelse 54, men hjelmstørrelsen alene bringer ikke vægten ned på sølle 850 gram. Og netop denne hjelm var der også fremstillet med allernyeste teknologi og i eksotiske materialer. En pudsig historie knytter sig i øvrigt til virksomheden. Grundlæggeren Fritz Schubert var faktisk oprindeligt ølproducent, men der var ikke så meget gang i virksomheden om vinteren, så Fritz og hans ansatte på bryggeriet gik simpelthen i gang med at lave styrthjelm i de ledige stunder. Så man kan vel egentlig godt lidt kækt konkludere, at øl redder liv. Og hvorfor kommer sådan en tosser så lige pludselig løvende ind foran skærmen med en styrthjelm på hovedet?
Det gør jeg, fordi Magasin er inviteret til pressekonference i Göteborg, Sverige, hvor Schubert de præsenterer den nye model S2. S2 henvender sig til en helt specifik målgruppe, nemlig dem, der ikke har lyst til at køre med topmodellen SR1, som er udviklet på baggrund af Michael Schumachers erfaringer, Formel 1-køren, eller komfortmodellen klap-op-hjelmen C3. S2 er udstyret som noget lidt smart, synes jeg. 2 indbyggerantenner, 2 antenner, der er nedfældet i polystyrenen. En Bluetooth-antenne, som angiveligt skulle række 700 meter, og en antenne til FM-radio. Der arbejder meget med ventilation, og så de siger, at der er et fantastisk ventilation her i, og luften bliver udskiftet med, hvad var det nu? 12 liter i sekundet ved 100 km i timen på en naked bike. Super der, som vi kender det, udstyr med solvisir, indbygget solvisir, der har et 2 mm visir, der er penlock-visir, der er nogle små ventilationsåbninger her, som man ikke kan lukke for, så er man fri for at dø af kvælstofforgiftning inde i hjelmen, eller hvad det hedder, kuldioxid. Udtageligt, vaskbart interiør, mikrolock-system, hvor man bare lige skyder de her 2 sliser sammen, og så kan hageremmen som noget lidt fikst, den kan faktisk justeres i begge sider. Aner ikke noget om, hvordan den er at køre med. Så det var meget heldigt, at vi fik et eksemplar med hjem. Så vil vi lige fortælle om det i et senere program. Hurtigt videre! Harley Davidson er jo ikke kendt for at være dem, der flytter milepælene allerlængst hver år, når der bliver præsenteret nye motorcykelmodeller. Men lidt sker der en gang imellem. Her i Dyna-familien har man forsøgt at skabe en touringmodel, sikkert baseret på, at man ser, hvor mange Dynaer, der reelt set kører rundt i Europa, og hvor langt de kører. Den har de døbt Switchback. Det er en Dyna udstyret med en forgaffel, der minder lidt om den gamle Fatboy, og så et par forholdsvis små glasfibertasker til, at man lige kan have sin weekendoppakning deri. Motorcyklen den er udstyret, som en touringcykel nu også skal være, med vindskærm selvfølgelig. Men det, der måske er allermest interessant i forhold til den her motorcykel, det er, at den er monteret med den meget berømmede 103 kubiktom motor. En motor, som jeg selv har rigtig gode erfaringer med. Den er selvfølgelig også med ABS-bremser, som en motorcykel jo skal være i dag, og som måske er lige så mest interessant på touringmodellerne. Men i virkeligheden, så er det jo ikke særlig interessant at sidde og lytte på mig, mens jeg sidder her og snakker. Det, der handler om, det er, at vi skal have motorcyklen ud på vejen. Vi skal ud og prøve den og se, om det i virkeligheden er en touringcykel. Det kommer vi tilbage til i næste program. MC Magasin præsenteres i samarbejde med Bikes i Næstved, forhandler, værksted og de er centralt for vinteropbevaring til fornuftige priser. Kig forbi bikes.dk. Stevens MC Shop, autoriseret forhandler af Honda, Kawasaki og Københavns eneste Triumph.